Jeg er kommet til Ungdomssøens åbning, fordi at jeg synes, at ungdommen i dag bare viser et gå-på-mod og også en, sådan, altså en retning, som samfundet virkelig har brug for. Jamen, jeg håber netop, at det bliver sådan et sted, hvor at selvfølgelig de unge samles, men at vi også samles på tværs af aldre, sådan så at de her løsninger, der begynder at komme frem nu, bliver noget, vi alle sammen tager til os.